Nikolaj, du træner fuldt ud og har gjort det her de seneste dage på træningslejren. Hvordan er det endelig at kunne træne igennem? Jamen, det er super fedt, synes jeg. Det er selvfølgelig rart også at kunne score så mange mål på Kim i dag. Det var dejligt. Men altså, ja. I går spillede vi en masse intervalspil og fik løbet lidt efter, så det er rigtig dejligt. Hvordan er status på de problemer, du har haft? Jamen, status er den, at det går rigtig godt. Jeg fik jo en lille forstrækning mod Brøndby, og det var den, der drillede lidt igen efter vinterfausen og fausen. Vinterpausen. Så det er rigtig godt, og jeg er selvfølgelig glad. Og ja, det gør det også lidt nemmere, når man er nede i de omgivelser og bliver klar igen, så det er perfekt. Hvordan har spilhumøret det så for tiden? Spilhumøret er højere end aldrig. Sådan er det altid, når man lige har siddet og set holdet fra sidelinjen i 2 uger. Det er dejligt, og jeg glæder mig også til at komme i gang igen. Hvornår det så sker, det er jo selvfølgelig op til Ståle. Du sad over den første kamp, men du er klar til at kunne spille kamp, hvis trænerne gerne vil have dig hernede så? Ja, det burde jeg være. Jeg har meldt mig 100% klar, og fysstaben har meldt mig 100% klar. Så lige nu er det selvfølgelig også afventende reaktionen for hver dag, jeg træner. Men det ser godt ud. Men med de mål mod Kim i dag, der er du vel umuligt at komme udenom? Ja, jeg skal starte inden mandag. Tak for det. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.